vejen over der sad og tænkte sådan med lidt på ordet autenticitet og hvad det betyder i markedsføring. Og så gik det bare op for mig, i virkeligheden så er det også en del af det der med forventningsafstemning. Ja. Så der er sådan, du ved, der er kommet et vakuum i det, og nu går det op for en, jamen det er jo også fordi, at, at vi har bare markedsført os på, som vi snakkede om, hvad du gerne vil høre. Hvor at ved at være autentisk, så de ting, som Soundbox gør, og som mange andre også lykkes med, det er jo faktisk en forventningsafstemning. Så du køber mit produkt, fordi du er helt med på præmissen om, hvad jeg er, og hvad jeg ikke er. Så det giver jo også en bedre øh, kundeoplevelse. De kommer til at anbefale dig, de kommer til at købe igen. Så det er sådan et sindssygt stærkt værktøj til at skabe en lojal kundebase så også bare for at hive det lidt ned fra branding, og hvad betyder det? Altså bare sådan, jamen gider du have de der kunder, som sidste, sidste ende tænker, hvorfor skal sådan en højtaler koste 7,5? du kan bare lade være med at gå ind i min butik. <laughs> I at være sej, du skal købe præmissen om, hvem jeg er. Og så kan du jo lade være med at købe mig. Og så er det fint, at jeg kan snakke til alle i hele verden. Til ikke dem, jeg snakker til, skal jeg ikke bruge mange ressourcer på en kundeservice til. Eller, altså, de ved med. præcis, hvad de får. Ja, fuldstændig. Og, og det er, øh, altså, det er lige præcis det, som, som det handler om, og hvorfor autenticitet er så vigtigt. Vi øh, prøver at efterleve det på øh, den bedste måde, vi, vi, kan i The Marketing Guy. Vi er Facebook og Instagram orienteret, det er det, vi er gode til. Nej til alt andet. Vi er bedst til mindre virksomheder og startups, der er krudt i røven, og vi prøver nogle nye ting af og har noget kant, og som gerne vil have et bureau, som er krudt i røven også. Hvor mange procent af virksomhederne er det? I don't know. 2-5 procent, det ved jeg ikke. Det, dem er vi eksperter på. Jeg tror ikke, du kan i Danmark finde et bedre bureau. Der er vi et perfekt match. Og resten, de kan sgu nok finde et bedre bureau i andre, andre steder, og et, et bedre samarbejde. Så vi er ikke de, det bedste bureau i Danmark, men vi er for en lille håndfuld kunder det bedste bureau i Danmark. Og jeg tror meget mere på at være elsket af 5% af markedet, end at være so-so for hele markedet jeg vil tusind gange hellere være noget for nogen. Det, det er ligesom den forskel, som, som autenticitet kan gøre. Og der er sådan en, en interessant øvelse, som vi snakker om inde på kontoret, som er, hvis ikke du kan fortælle mig, hvem der ikke skal købe dit produkt, så tror jeg, at du misser et eller andet. Fordi der skal være nogen, der ikke gider det. For ellers så er du ikke, så er du ikke autentisk nok. Så er du ikke, der er ikke nogen mennesker i verden, som alle elsker. Jeg er helt vild med tanken om, at i virkeligheden, at 95% af markedet skal være indifferent. Yeah. De er jo ikke have dig, de kan bare være ligeglade Nej. med dig. Og så 5% er ikke i tvivl om, at du er et match. Og jeg synes simpelthen også, det er så sjovt den der, jeg tror ikke kun det bureau ting, jeg hører det jo også fra vores kunder, at når de kigger på deres konkurrenter, så er de meget hurtige til at være sådan lidt, ja ja, men det, altså, der er vi jo meget bedre og sådan. At man sætter sine egne regler op for, at, at man sørger for, at man kan være den bedste, i stedet yeah. for at tænke lidt som du er inde i her, i, i, hvilken kontekst er jeg den bedste. Jeg kan jo ikke bare sætte en håndfuld op og så sige, jamen, så er jeg bare den bedste stolfabrikant, eller den bedste til at lave højtalere. Det er det her, jeg kan. Vi er de bedste til, til startups med krol i røven, der skal på, på sociale medier, eller faktisk navnligt Facebook og Instagram med yeah. Men det giver altså, total mening for mig, at, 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 at en god forventningsafstemning, og så claim den, og så resten, lad være med at ringe til mig, fordi det bliver også dårlig markedsføring, apropos med det gode produkt, hvis man tager det ind. Det er dem, der går og brokker sig. Det er jo dem, der har købt dig, som ikke skulle have købt